Hej og velkommen til Dansk Udtaletræning. I dag skal vi snakke om bogstaverne O og Å. Bogstavet O kan udtales på 4 forskellige måder på dansk. Vi har O som ord, olie og oktober. Denne her lyd ligner et U som ur rigtig meget. Forskellen er, at U er en lille mundåbning, og O er en lille bitte smule større. Ur, ord. Så har vi Å som ost, und og sprog. Denne her lyd er igen en lille smule mere åben end den første, som var O som ord. Så vi har U som ur, O som ord, Å som ost. Den næste er Å som over, lov og hov. Igen er forskellen i mundåbningen. Ur, ord, ost, over. Den sidste lyd er Å som i og, om og holde. Kan I gætte, hvad forskellen er? Det er mundåbningen. Ur, ord, ost, over, om.